Et infomøde består af en rundtur i haven, hvor vi kan snakke om indkørsler og stavtebede, eller hvorfor hækken ikke fungerer. Et eksempel kunne være den her magnolie. Jeg vil anbefale, at den bliver klippet kraftigt tilbage, og så vil jeg sige til kunden, at den skal sættes i surbundsjord, altså spagnum. Det skal så nogle magnolier her nemlig stå i, og så er jeg sikker på, at den bliver rigtig god igen. Det her det er en rødbladet lampepudsegræs, og den er god til at give kontrast mellem rød og grønt løv. Den kunne sættes flere forskellige steder sammen med dine sommerfuglebuske måske. Efter rundturen i haven går vi indenfor og sætter os og skitserer på jeres grundkort 1-100. I tager notater, og så gennemgår vi simpelthen jeres haveskitse fra start til slut. Prøv at se sådan noget her. Det vil være flot. Ja, det er ikke fedt. Prøv at tænke ned i rundellen. Ja, det kunne være mega fedt. Bare det der, den løsning der. My baby just can't